vil jeg godt lige blive velkommen her til alle sammen, alle de andre nye også, og alle vi kender, og nogle der er nye der også over her. Så det er sådan en lille juleforestilling, vi skal se. Den var cirka 10 minutter. Så der var bare lidt af, men det er ikke rigtig holdt her. Åh, det er ikke rigtig virkelig her. Men her har jeg ikke findet ud af det. Hallo, hvad er en ting, jeg vil gøre? Har du sat den der rigtige, eller hvad tror du? Det er dig, der fumler med det. Nej! Ja, det er dig.